Karen, hvorfor står du her i dag? Jamen altså, jeg blev spottet på YouTube, hvor der ligger et klip af mig og min ven, Oliver. Og det var Bo Larsens stedsøn, der ligesom spottede mig og sådan, åh, det er alligevel fedt det her. Så viste han det. Jeg ved ikke engang, om han viste det til Bo, altså produceren, men Bo hørte det i hvert fald. Og så tænkte han, blev helt hooked på min stemme, tror jeg. Og så gik det ligesom videre til resten af teamet, og det var super fedt. Og så kunne jeg jo ikke sige nej til det tilbud om at være med i Dansk Melodi Grand Prix, det kan man jo ikke. Det var helt vildt stort, og når jeg kun er 17 og sådan noget, så er det jo fantastisk. Også, altså, ja. Har du noget forhold til Melodi Grand Prix? Ja, jeg vil sige, jeg er virkelig sådan, altså, mega fan. Jeg elsker Melodi Grand Prix, og hjemme hos os har, altså, min far er sådan en, der har set det siden 1976, ikke? Så han er også bare helt overgivet over det. Og jeg har også fulgt med i det, altså, da jeg var helt lille og smuk som stjerne skulle komme, der kunne jeg jo synge med på den og var sådan, ja, smuks. Så og lige siden der er bare, da jeg skulle se det hvert år, det er helt fantastisk. Jeg synes, det er et fed event, som på en eller anden måde sådan, samler Danmark, men du ved sådan, det skiller sig lidt ud fra alle de der andre underholdningsprogrammer, der nu er, som den, overhovedet ikke for at hakke ned på, men det er sgu bare lidt mere specielt for seriøse sange og sådan. Men et YouTube-klip og så Primetime TV i Aalborg med 1,5 million danskere. Der er alligevel et spring, ikke? Det er der også, fordi altså, YouTube-klippet, det er ikke ret mange, der har set det, så der er bare et stort spring. Men det var super fedt, og jeg er klar på det. Jeg vil ikke sige, at jeg er født klar, men det er blevet, ikke? Altså, jeg er blevet rustet til det nu, efter alle mulige prøver. Jeg tager det, som det kommer, tror jeg. Man skal bare begge pinde på jorden, og sådan lige, hvis det går for hurtigt, så lige sådan, hvor er det nu, hvad er det nu, jeg laver, og kan jeg sige god for det her, og sådan noget. Og det indtil videre, der kører det bare derude, jeg synes, det er fantastisk, så sjovt. Skal du synge en sang, der hedder Universe? Ja. Kan du prøve at sætte et par ord på den? Universe. Ja, Universe. God melodi. Rigtig god melodi. God tekst. Jeg synes jo, det er en fantastisk tekst. Altså, jeg har det sådan med teksten, at da jeg hørte den første gang, der var jeg bare sådan, fordi det er en catchy sang, så jeg var sådan, åh, fed sang, og jeg har hørt den igen og igen, og jeg blev helt hooked på den. Men også fordi, da jeg så arbejdede videre med sangen, så er det sådan, alle linjerne, og, altså versene og sådan noget i, det er ligesom noget, jeg kunne relatere mig til. Så det er sådan, jeg har sat en situation i mit hoved ind til hvert vers, og sådan, så når jeg står og synger, så kommer der også lidt følelser, ikke? Sådan, det lyder rigtig plat, men sådan, altså, det er det overhovedet ikke. Det er så fedt et nummer, at og sådan tror jeg, at de fleste kan det, fordi det er så bredt et nummer, at der er rigtig mange, der kan sidde derhjemme og, ej, ja, universe. Så. Men Melodi Grand Prix, det er jo en konkurrence. Er du konkurrencemenneske? Ja, det er jeg så. Altså, jeg tror, at, ikke min hovedregel, men du ved, det der med, at jeg bare er med, det skal jeg lige have i baghovedet om, at det er mega stort, fordi hvis man nu, altså, nu ved jeg jo godt, at vi går hen og vinder. Men hvis vi nu var et andet nummer, dårligt nummer, der ikke vandt, ikke? Så skal man også være sådan, ej okay, have den der oplevelsen med, ikke? Men ja, jeg er sgu konkurrence med, altså vi skal vinde, og det gør vi også, så det er der ikke nogen tvivl om der. Hvis du nu vinder, så er der jo noget, der hedder Baku, Azerbaijan. Ved du overhovedet noget om det land? Nu kommer der bare sådan en lille pinlig hemmelighed her. For jeg tror, det var lidt før jul. Det sidder jeg og siger til mine forældre, altså Azerbaijan, hvor ligger den by? Men sin mor så siger, det er sgu et land. Fuck, ikke? Altså, det her, altså, jeg har overhovedet ikke sådan, jeg går ikke så meget op i det på den måde. Det har jeg ikke sat mig ind i. Sådan. Nu kan man så sige, når du så vinder i Aalborg, så er der jo trods alt nogle måneder til at finde det på landkortet. Ja, googler det. Lad os sige sådan. Held og lykke, Karen. Tusind tak.